Ja, velkommen til min chili-smagning program nummer 3. I dag skulle jeg faktisk have smagt den her habanero, som jeg selv har dyrket, der hedder Habanero Caribbean. Desværre er den ikke helt moden endnu, men jeg synes ikke, I skulle snydes for en eller anden chili-smagning. Så jeg tog ned til Rønne og fandt faktisk sådan en fyr her, som jeg først troede var en habanero, men nu tror jeg, efter jeg undersøgte lidt, at det er en fatale, og jeg har aldrig smagt den, men jeg ved, at den er meget populær på sådan nogle sider, hvor man snakker om, hvad for nogle chilier dyrker du, så er der mange, og specielt kvinder, der dyrker den her. Den skulle være rigtig lækker, men også en utrolig stærk fyr. Det er sådan en, som er op i, ja, sådan et vindstyrke 10. Det er noget op i over habanero styrke. Den er en af de stærkeste, men også en af de bedste. Så den vil jeg prøve at tage en bid af og se, hvordan den kan. Jeg synes i hvert fald, den er utrolig flot. Og jeg har taget noget vand med lige til at skylle. Skal man med grøntsager. Og jeg skal lige spidsen af og prøve lige duft til sådan en fyr. Hvad kan den? Den dufter rigtig godt. Så tager jeg lige det her af. Det skal ikke blive. Og så er den altså her en rigtig flot fyr. Ja, men jeg glæder mig i hvert fald til at smage den. Det smager rigtig godt. Ja, den er god. Den er den er rigtig god. Meget sådan citrus, fuldstændig som de har skrevet det på nettet, med men ja, rigtig perfekt smag. Virkelig dejligt og frisk og meget stærk. Rigtig stærk. Ej. Wow. Den er stærk. Men helt igennem en utrolig frisk citrussmag. Perfekt til en forret. Hvis du skal holde en fest eller et eller andet, konfirmation eller et eller andet, så kunne man tage en kødret bagefter. En eller anden art. Så vidt jeg kan forstå, så er det en afrikaner. Hvor den her er en det var det. Og den kommer også ud i ørerne. Rigtig god i ørerne. Wow. Ja. Det her, det er en mexikaner. Ej, den er stærk. Jamen i himlens navn. Ej. Ja. Ej, den er... det vil i hvert fald give... Det vil give en god stemning til en fest, hvis man serverer sådan en fyr. Og det snurrer også godt ud i armene. Det der er vi så noget habanero noget. Det er, at det har en meget karakteristisk smag, som er svært at forklare. Den her har jeg oveni, synes jeg. Den der citrus smag. Jeg forstår godt, at folk er vilde med den på nettet. Den er virkelig velsmagende. Meget populær. Den skulle næsten have sin egen sang. Åbenbart. Så haha. Fatale. Hahaha. Du er så dejlig.
Ahaha. Det er den stærkeste, jeg nogensinde har smagt inde for den verden. Og den bliver ved at stige. Og jeg tror simpelthen, at jeg er nødt til at trække mig ud nu. Fordi at, jeg skal lige have gang i mine arme. Det snurrer lige lidt. Og ja. Jeg løber. Ha' det godt. Vi ses. Jamen i himmel sammen. Det var god. Ej, nej.